Når man arbejder med luftfotografering, ser man verden fra lidt andre vinkler end de fleste. Luftfotografering handler for mig ikke kun om at komme højt op, men om at skabe overblik og finde ro i billedet. Om at se steder og øjeblikke, som ellers let blev overset fra jorden. Det er en måde at arbejde på, som vi sætter stor pris på, og som jeg glæder mig til at fortsætte med, også i det kommende år. Der venter forhåbentlig nye perspektiver, nye steder og nye historier, der fortjener at blive set fra oven. I forbindelse med jul og nytår vil jeg gerne tage et øjeblik til bare at sige tak. Tak til jer, der har fulgt med. Til jer, der har brugt mine billeder. Til sidst vil jeg bare ønske jer alle en rigtig glædelig jul og et godt flyvende nytår.